David Nielsen, den sidste optakt til en kamp. Kan du huske den første, du lavede? Ja, det kan jeg sagtens. Vi er stadigvæk i gang med at gøre fodboldholdet bedre, og spillerne responderer godt på det. Men nu er der en ny kamp, en ny modstander, og der, så er det vigtigt, at vi går ind til det med det samme fokus, som vi har haft i det sidste kamp. Der er sket meget siden da. Det har været en fornøjelse at stå i spidsen for det her, den her fantastiske klub. Og nu glæder vi os til den sidste træning, som vi er lige har sat i gang nu. Og så har vi sidste kamp i morgen. Passende et hold som Nordsjælland, vi skal spille mod, som vi har haft mange drabelige dyster mod under mig. Og det glæder vi os til at få ind i gang i morgen. Ja, i de her optakter, der er du altid set frem mod den kommende modstander. FC Nordsjælland i morgen, som du selv siger, vi har haft nogle drabelige dyster med dem. 2-2 i seneste kamp i Farum. Hvad for en kamp tror du, det bliver i morgen? Nå, jeg tror, at begge hold kommer til at være det, de har været hele tiden. Altså, jeg tror, vi kommer ud og bringer en masse energi, og de kommer ud for at forsøge at spille, og det giver altid nogle gode kampe. Og i forhold til at slutte godt af, så er det vel enormt vigtigt, både for dig i forhold til, at du stopper som cheftræner, men også holdet for at slutte det her foråret godt af med en sejr. Jamen, jeg tror, det er vigtigt for spillerne, at de kommer ud og får vist sig frem for klubben, men også for den nye træner. Det er første mulighed for at gøre det, at vise, hvor man er og hvad man kan, så det lægger masser af motivation for os i den her fodboldkamp.